Jeg valgte AVU på VUC Syd, fordi jeg godt ville forbedre min karakter på folkeskolen. Men det har hjulpet mig videre til at kunne tage en HF, fordi min karakter blev meget bedre, og jeg fik motivation for at kunne udvide mit niveau helt vildt. Jeg var positivt overrasket over miljøet, fordi vi alle sammen kunne snakke på kryds og tværs, selvom vi var fra vidt forskellige kulturer. Min lærer har været med til at motivere mig, og så er de bare super engageret i hver enkelt elev.